Halløj. Hej, hvad laver I her? Men nu skal vi ind og finde årets fedeste tøjsæt overhovedet til The Voice 12. Og det foregår herinde. Følg med. Vi skulle dresse op her. Og kæft for skarpe. Ja, det ser godt ud, ikke? Det er blevet godt. Vi glæder os rigtig meget til den 24. fordi det er der, at vi kommer til The Voice 12. Ses.